Idiot i hele verden. Men han gider vi ikke snakke om. Nu skal vi have det sjovt i aften. Ja, det skal vi i hvert fald. Ej, jeg glæder mig meget til ham, da Dennis er kommet. Ja, det skal nok blive sjovt. Ej, nu kommer de. Hej. Hej. Tak, du er kommet. Jeg synes bare, vi skal gå.
black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon. 2 minutes.